Tilføje mad? Hvad? Kan man tilføje mad til sin vask? Ej, det er virkelig underligt. Skal vi prøve? Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny episode af min Sims 4 Let's Play-serie Havfruernes Kald. Og jeg har fundet Akila frem her. Hun har lige været på arbejde, og der blev hun forfremmet. Men jeg kunne godt tænke mig, at hun prøvede at blive forfremmet igen. Men nu er hun i hvert fald blevet forfremmet til dyrelivstekniker, og så tjener hun 12 millioner mere i timen, og får derfor 37 millioner. Og så kan hun skrive en artikel om miljøbevarelse, og hun skal på arbejde om 15 timer. Men det betyder, at hun skal have noget mere logik, og så skal hun sprede budskabet om miljøbevarelse. Og det kunne hun jo lige gøre til hende her, hvad hedder hun? Nawai, som lige har fanget en kæmpe træstamme. Spred budskabet om miljøbevarelse. I sidste episode, der holdt vi jo kavafest 3 gange, for at ligesom at kunne komme videre i den her strandledestræben. Og det gjorde vi altså, så nu har vi nogle andre ting, vi skal i gang med. Og der kan vi lige se, hvor langt vi når i dag, om hun bliver forfremmet, eller om hun ikke gør. Men hun skal i hvert fald lige starte med at sprede budskabet om miljøbevarelse. Og det ser ud til, at det går rigtig godt. Hun snakker rigtig meget om korallerne. Det er også meget vigtigt. Det er gennemført. Okay, så. Sådan. Så skal vi bare ud og få noget logik, og det kan vi jo gøre på vores lille skakbord. Og mens hun sidder der og spiller skak, så kan vi prøve at koncentrere os lidt om bedstemor Makanui. Jeg bliver altid så overrasket over den måde, hun går på, fordi hun går sådan virkelig sløvt, men så kommer jeg i tanke om, at det er sådan, hun er. Jeg har selv sat hende til det. Og der ligger noget vasketøj her. Har hun selv lige smidt det der, eller lå det der i forvejen? Hov. Ej, man kan kanonkoledyk. Det skal vi prøve. Oh. Det er så det, vi andre kalder en bombe. Jeps. Men hun kan da lige starte med lige at vaske det her tøj. Hvad? Hvad? Er der ikke nogen tilgængelig vaskebalje? Hvad er det for noget? Hvad? Er det derfor, det ikke virker? Er det fordi, der... Ej. Tøm og flyt vasketøj til. Det skal vi hænge op på tørresnoren. Det ved jeg simpelthen ikke, hvorfor vi ikke har fået gjort det. Det var da godt nok noget værsløseri. Så kan vi skifte vandet. Det ser også rigtig beskidt ud. Puha. Så. Der kunne godt nok være meget vand i den der vandkande. Og tilføje mad. Hvad? Kan man tilføje mad til sin vask? Ej, det er virkelig underligt. Skal vi prøve? Vi kan tilføje kavabowlen, som vi har her. Jeg ved ikke, hvorfor man skal gøre det. Nej, vi har lige hældt det her vand op, og nu er det allerede beskidt. Var det, fordi vi satte det der kavahaløjse af? Hvorfor gjorde vi også det? Det var da mærkeligt. Nå, men så kan vi i hvert fald få vasket det her tøj, som lå her. Det var da også noget af en opgave. Ej, nu er der fest på natklubben. Der skal vi altså ikke hen. Hvorfor ringer de alle sammen til Makanui? Hvorfor er der ikke nogen, der inviterer Akila ud til fest? Hun kunne godt bruge det. Makanui, hun går altså ikke til fest. Hun er for gammel. Og så kan jeg se, at Akila, hun er lige ved at være færdig med at studere logik. Og så får hun snart et point mere hernede. Ah, sådan. Og så når hun skal på arbejde, så fik jeg at vide, at man kan sætte hende til at arbejde hårdt. Og det vidste jeg egentlig godt, men jeg plejer ikke rigtig at gøre det, fordi jeg synes, det er lidt synd for mine simmer, og de plejer at blive sådan en lille smule. Og der kommer sådan et ikon med en liggestol hernede, eller sådan noget eller andet, ikke? Fordi de bliver ligesom for trætte af det. Eller for stresset. Men, og nu skal hun virkelig på toilettet. Det kom vi måske lidt til at udsætte, fordi at hun sad og spillede skak. Og så kan bedstemor Makanui da gå ind, og så kan hun servere aftensmad. Og hvad skal vi have i dag? Vi skal have tofu-tacoer. Jeg har nemlig besluttet mig for, at nu spiser vi altså ikke fisk, fordi de får det ikke så godt af det. Åh nej, nu gik håndvasken i stykker. Okay, Akila, hun er så træt, at hun bare går i seng uden aftensmad. Ej, der er simpelthen for meget tøj, der skal vaskes. Hvorfor har jeg fået den der vasketidspakke, eller hvad den hedder? Der er hele tiden tøj, der skal vaskes. Altså, før jeg fik den pakke, så skulle jeg ikke vaske tøj. Nej, det ligner, hun står og skærer laks. Der er altså ikke fisk i den der. Nå, det var måske bare tofu. Ja, det kan godt være, det bare var tofu. Så, tofu-tacoer. Ej, hvor lækkert. Men bedstemor Makanui, hun skal i seng, og det fandt hun selv ud af. Jeg har lidt lyst til at vække Akila, fordi jeg synes, hun er sulten. Så jeg tror lige, vi tager en portion mad, så kan hun gå i seng igen. Der var jo et en, der skrev, at jeg behøvede ikke at få det store akvarie. Der var også nogle andre, og der er selvfølgelig sådan en lille fiskebowle. Og jeg ved måske ikke helt, om jeg vil kalde det et akvarie. Men nu har jeg købt den, og så har vi fået en fisk i, som vi kan lade som om, at det er en, vi har reddet ude fra havet, som vi ligesom skal pleje, indtil den er rask. Og det er selvfølgelig ikke rigtig sådan, det fungerer i Sims, men det lader vi som om, ikke? Men Akila, hun sidder altså lige og får sig en god tofu-taco, og så skal hun bare lige på hovedet i seng. Jeg tror måske godt, jeg kunne tænke mig at skifte det der undertøj ud.
Jeg synes, det er en lille smule for afslørende. Så det kan hun lige gøre, inden hun går i seng. Okay, jeg har valgt det her undertøj til hende. Det kan godt være, at det stadig er undertøj, men det skal heller ikke være for varmt at have på, når det er så varmt her på Solarnyøen, ikke? Okay, og så er det tid til, at Kila, hun tager på arbejde. Og så burde vi meget gerne kunne sætte hende til at arbejde hårdt, når det er, at hun kommer på arbejde om 48 minutter. Toilettet herude er også gået i stykker. Det har jeg lige sat Makanui til at reparere. Det er jo meget fint, så kan Makanui være hjemme og reparere, mens Akila hun arbejder rigtig hårdt på arbejdet. Jeg er måske heller ikke helt tilfreds med den her badedragt til Makanui. Jeg synes, den ser en lille smule ungdomlig ud med de der ting på ryggen. Ej, sikke et samarbejde, de laver her. Makanui reparerer, og Akila hun gør rent. Hvad hedder det, mobber? Hvorfor er hun så utilfærd? Nå, det er fordi hun skal tisse og toilettet i stykker. Åh, det er simpelthen bare rigtig dårlig timing. Men jeg vidste jo også godt, at toilettet var i stykker, fordi det tror jeg allerede, det var i sidste episode, og jeg fik det bare ikke lige fikset. Men så er Akila på vej på arbejde, og bedstemor Makanui, hun kan lige skynde sig på toilettet, og så kan hun rydde det her op bagefter. Okay, så hvis man gør sådan her, så kan man sige arbejde hårdt. Der er også en masse andre ting, man kan, men vi prøver lige at arbejde hårdt, og så må hun slappe rigtig meget af, når hun kommer hjem igen. Ej, jeg glemte at sætte maden i køleskabet i går aftes. Det må vi heller lige gøre. Og så kan hun fjerne fordærvet mad og få rester. Og så kan hun måske lige komme ud og reparere den her bagefter. Ej, hvad er det, hun spiser? Spiser hun stadig pølser med bønner? Frugtsalat? Ja, okay. Nå, men nu hvor alt det huslige arbejde det er klaret, så kunne det være, at vi skulle prøve at sætte hende på et småjob igen. Det virker til, at hun er ret glad for de der småjobs der. Okay, alle de her småjobs i dag, der skal man have en eller anden slags færdighed. Og jeg tror, at den eneste, hun har, som jeg i hvert fald er sikker på, det er denne her hjælp til tv-tilslutning, fordi hun har jo i hvert fald niveau 1 i fingerfærdighed. Og om hun kan finde ud af at tilslutte tv, det ved jeg ikke, men lad os give det en chance. Men der kunne vi jo så ikke komme med hen, fordi at der tog hun bare hen alene, men hun har beskidt tøj på, og Akila er lige kommet hjem fra arbejde uden at blive forfremmet. Og det var jo ikke det, vi ville have, vel? Men jeg ved heller ikke, om man kan forvente at blive forfremmet hver gang. Hun er jo ikke ligefrem fremragende i præstation, vel? Men Makanui stak nærmest bare kablerne ind i de stik, som de passede i, og så må det være godt nok. TV'et virkede, men måske ikke helt optimalt, og kunden var nogenlunde tilfreds. Men hovedsagen er, at Makanui blev betalt. Så hun fik 69 millioner og 10 millioner i drikkepenge. Og nu keder de sig altså begge to helt vildt meget. Jeg ved ikke, hvad jeg har gjort ved dem, siden at de skal kede sig så meget, men det gør de. Men det kunne være, at vi kunne tage med hende her ud og sejle. Hæng ud. Det er lidt sørgeligt, der var sådan en gut, der bare svømmer efter hende. Og han svømmer måske ikke efter hende. Okay, jeg kommer måske til at smide hende der ud af båden, og nu sejler vi selv rundt. Det er måske lidt strengt bare at stjæle hendes båd, når vi har vores egen. Men nu gør vi det. Jeg ved ikke rigtigt, hvad vi skal. Så kan vi fiske, men vi kan altså ikke lide at fiske. Aktiver blomstersejl. Hvad det? Hvad? Okay, der falder blomsterblad ud fra sejlet. Okay, det er måske på grænsen af, hvad der giver mening. Jeg tror ikke rigtigt, det giver mening, det der, vel? Men jeg har hørt, at der bliver holdt fast på natklubben lige nu, om Akila vil med, og det tror jeg faktisk gerne, Akila vil. Det er narvalshulen. Og det er selvfølgelig vores yndlingssted at feste, eller hvad? Nå, men lad os få danset lidt. Det minder os måske lidt om tiden i San Myshuno. Vi skal hilse på ham der, og ham der kender vi vist godt. Han var lidt mærkelig, ikke? Men vi kan da i hvert fald sprede budskabet om miljøbevarelse. Hende der, hun ser godt ud. Hende skal vi også hilse på. Sikke en fest. Sikke en fest. Ej, hende der kan vi også godt hilse på. Og ham der, Joachim Prahl. Wow, konfetti på dansegulvet og alt muligt. Okay, ja, der kommer helt vildt mange mennesker. Jeg tror bare, vi hilser på alle dem, vi kan. Også hende der. Kom nu. Også den generede fyr, der sidder over i baren. Okay, det er helt sikkert en helt fantastisk fest det her, men nu skal Akila altså hjem, fordi hun er sulten, og hun er træt. Og hun skal på arbejde i morgen, og klokken 00:30 om natten, og hun er fuldstændig sindssyg, mand. Og så er hun kommet hjem igen. Hold da op, det var en lang vej hjem. Og nu skal hun altså også bare det ene og det andet. Jeg tænker, hun lige skynder sig på toilettet, skynder sig at få nogle rester, og så kan hun smutte lige på hovedet i seng. Og selvfølgelig går toilettet i stykker igen. Jamen, hvad havde man regnet med? Det har hun altså ikke tid til lige nu. Hvordan har Makanui det? Hun er helt vildt frisk. Har hun? Okay, hun er stået virkelig tidligt op. Klokken 4 om morgenen. Men man kan godt mærke, at hun har været alene, fordi hendes socialt behov er totalt nede. Men hun kan da lige bruge tiden på at reparere toilettet. Okay, Akila, så tror jeg, at du har fået nok natmad, og nu skal du bare ind og sove.
Hold da op. Ej, hun skal op lige om lidt og på arbejde. Ej, hvor er det simpelthen bare... Ej, så bliver det i hvert fald ikke i dag, hun bliver forfremmet. Det var også en dum idé, hun skulle i byen midt om natten. Det skal man lade være med at gøre sådan noget. Men ej, og, altså, der er vasketøj alle vejen på hendes værelse. Nå, men nu hvor bedstemor Maginui, hun er stået så tidligt op, så kan det da være, hun lige kan ordne vasketøjet. Bedstemor Maginui, hun kommer lidt til at fungere som sådan en slags rengøringsdame, fordi hun bare går hjemme og har sine småjobs der, og det er bare det. Så er det oppe på arbejde, Kila. Hun kan også godt måske arbejde hjemmefra i dag. Ja, lad os prøve det. Det har jeg faktisk ikke prøvet før, så det er en fin anledning nu, hvor at hun ligesom... Har været så sent ude. Fjern skraldet på Mor Pelam. Hvor er Mor Pelam? Er det et sted, hun skal rejse hen, eller? Men så kunne hun i hvert fald godt tillade sig at sove en lille smule længere. Men så er det også nok, ikke? Så skal hun også lige bade. Og så tror jeg lige, at prøve at kigge på, om Mor Pelam, det er en af de øer, der er her. Okay, Mor Pelam, det er hele det område, som den her ø også er i. Så det gælder også de to andre her. Jeg tænker, vi godt kan prøve at... Hvor er det her egentlig? Caldera-lejren. Jamen lad os prøve at rejse derhen og se, om der er noget skrald. Okay, jamen så er vi her, og Akila, hun er simpelthen klar til at lege i vandfaldet. Hvad havde du regnet med? Du skal derud og finde skrald. Og hvad er det her overhovedet for et sted? Er der nogen, der bor her? Man kan i hvert fald banke på døren, når der bor ikke nogen. Og apropos det, så har jeg faktisk spurgt mine kanalmedlemmer, om der er nogen af dem, der har lyst til at få en simmer med i spillet. Og hvis der er det, så får de det fra næste video. Og det betyder altså, at deres simmer kan bo på en hvilken som helst grund. Nogle af dem kommer måske til at bo sammen, fordi der ikke er så mange huse. Og så kan vi jo risikere at møde dem, og måske kan det være, at det er en af dem, der ender med at være Akilas livs kærlighed. Men det må vi se på. I hvert fald så kræver det altså, at man er kanalmedlem, eller Safir, som det også hedder. Og det er ikke at subscribe til kanalen, det er at have købt medlemskab for 49 kroner om måneden. Men nu skal vi lige se, hvor Akila bliver af. Nej, hvem er det? Nej, hvorfor står der så mange mennesker inde i vandfaldet? Lad os lige hilse på dem. Nå. Okay, det havde hun ikke lyst til. Hun er ved at smide noget ud. Gav ved, om det er noget skrald. Skrald. Det skal hun rydde op. Sådan der. Væk med skraldet. Det er godt, at vi er sådan en rigtig god dyrelivstekniker. Ja, det må vi jo være så. Så, det var et stykke, så skal vi bare finde to mere, og så kan vi lige gå over til hende her, vores veninde, og sprede budskabet om miljøbevarelse. Og der ligger også affald herover, der må vi også lige tage over. Hvem er ham gutten der? Hvorfor har de sådan noget tøj på? Han hedder Feto Ausage. Det kunne have været sjovere, hvis han hed Feta. Så, det var to stykker skrald, så skal vi have en mere for at have gennemført vores arbejdsdag. Og så kan vi få tidlig fri. Jeg kunne faktisk godt tænke mig også lige at tage ind på den her grund, fordi det er et sted, man kan bo, og så kan man gå ind. Man kan så ikke lige komme ind her, men det er nede i en kælder, og der kan vi altså ikke lige komme ned. Måske hvis vi gør sådan her, og så kan vi lige tage kameraet lidt ned, så kan vi godt se. Vi kan ikke rigtig se møblerne, men vi kan se, hvad der er hernede. Jo, der er møbler. Ej, det ser så uhyggeligt ud. Det er altså ikke et sted, vi har lyst til at bo, vel? Men hvad er det, der er herovre? Er der nogen, der har sat graffiti på væggen? Inventer. Tag foto. Udforsk. Vi prøver at inventere. Nej. Du skal ikke derind. Ved du slet ikke, hvad det var, der skete derinde? Det var der, dine forældre de døde. Jamen, jeg ved så ikke lige, hvad hun skulle derinde. Det finder hun nok ud af. Hun kommer sikkert ud med et eller andet spændende, hvis hun kommer ud. Hvor interessant, at Akila fik indsamlet en masse værdifulde forskningsdata under sin inventering af strandgrotte. Hun skal også lige tage et foto. Nej, hvad står der her? Miljøbevarelse gør det muligt for Mor Pelam at blomstre. Blomsterne springer ud i fuld flor, koralrevene vokser, og fiskene er på vej tilbage. Men ikke alt går efter planen. De forbistrede mor udnytter det lokale dyreliv, og den smukke ø har tiltrukket flere ballademager. Fortsæt det gode arbejde. Mor Pelam har brug for mere hjælp. Hvorfor kom den op? Det var noget mærkeligt noget. Men jeg har lige sat hende til at udforske grotten også, for det var den sidste mulighed op. Jeg ved ikke lige, hvad forskellen på det og inventere er. Underlig lyd. Akila hørte en besynderlig lyd, der gav genlyd i grotten, mens hun udforskede den dybder. Hun fulgte lyden og opdagede et pragtfuldt syn af regnbuefarvede stalagmitter og strålende stalakitter. Hun glemte alt om at fortsætte udforskningen af grotterne og faldt i staver foran vidunderet, før hun besluttede at drage tilbage til overfladen. Okay, det lyder da spændende. Ej, Akila, du kan ikke gå hjem. Hvorfor er hun allerede træt? Jo, vi fik selvfølgelig ikke så meget søvn i nat. Men hun skal lige finde et stykke skrald mere. Der ligger... Hvorfor troede jeg lige, at der lå et stykke skrald der? Det gjorde der slet ikke.
men det gør der til gengæld herude. Så hvis du lige vil være så venlig at komme ind og udføre dit arbejde, du har faktisk fri om 3 kvarter. Så fik vi slet ikke tidligt fri alligevel, fordi hun skulle ind i sådan en dum grotte. Jeg tror ikke, hun er klar over, at det var der, hendes forældre døde, fordi at det, så var hun nok ikke lige gået derind. Og så skal vi lige have det sidste stykke skrald. Op med det. Væk med det fra den strand der. Vi skal redde verden, vi skal redde Solaniøerne, vi skal redde Mor Pelam. Så? Jamen, så bliver vi lige betalt 148. Det var da ikke en vild... Nå ja, det passer selvfølgelig med, hvad vi får i timen i arbejde. Nå, men så har hun jo faktisk en fridag i morgen, og så kan hun tage hjem og sove. Og så er klokken 11 om aftenen, og nu er det altså tid til, at Kila står op. Hun kunne ikke sove mere. Og nu skal hun bare feste hele natten. Ej, vi skal ikke vende om på hendes døgnrytme, men hun kommer nok til lige at være op lidt nu. Men jeg kom til at kigge i hendes inventarliste, og der har hun nogle prøver, og så har hun... Hun har det her forskningsdata, og det kunne vi jo sende enten til forskningscenter eller til Naturkanalen. Det man helst ville gøre var nok Naturkanalen, men jeg ved ikke rigtig hvad det er, så vi prøver lige at sende det til forskningscenter. Og det fik vi 70 millioner for. Og den her prøve, den kan vi prøve at analysere. Jeg ved ikke om man skal bruge et eller andet bord til det eller sådan noget, men nu må vi se. Okay, så... Ej, den sprang i luften! Åh nej, noget er gået helt galt. Hvad end Akila har puttet i, så har det ødelagt prøven før, der kunne indsamles data. Okay, det er ikke det værste, der kunne ske. Det værste, der kunne ske, det var, at hun fik en eller anden ætsning, som hun døde af. Eller sådan noget. Vi har også sådan en mærkelig krystal her, en rubin. Og den er lidt sej, for hvis man har sådan en himmels krystalhjelm, så genopfylder den her hygiejnebehovet. Og jeg ved ikke, hvad det er for en hjelm. Om det er inde i nogle... Er det herinde? Nej, det er samlinger. Men jeg tænker, at vi prøver at sende den til det geologiske råd. Jeg ved ikke rigtig, hvad det gør, men det må vi se på. Det er det, der er lidt spændende, ikke? Prøven er sendt til Simmernes Nationale Geologiske Råd til elementisolering. Forvent at modtage dine isolerede elementer med posten om en dags tid. Okay, det lyder spændende. Men jeg var jo lige inde og kigge på de her samlinger, og jeg tænkte faktisk, at det er lidt sjovt. Man kan samle på dyrene, man kan samle på havebrug, man kan samle på alt muligt. Og det kunne faktisk være lidt sjovt, hvis man kunne samle alle de her begravede skatte, og måske nogle af de andre, så dem kunne jeg godt prøve at arbejde lidt på. Og Akila, hun har jo også som sin stræben her, hun skal finde ting ved at lede på stranden. Så det kunne hun jo godt lige prøve at gøre nu, hvor hun alligevel er stået op så sent om natten. Ej, og det er spøgedag i dag. Ej, hvor spændende. Så må vi jo hellere huske at spøge lidt med vores gamle bedstemor. Vi kan skræmme hende. Ej, det er næsten synd. Ej, prøv at se der. Wow. Ej, det må man altså ikke gøre med sin gamle bedstemor, det der Akila. Men det var åbenbart vildt sjovt. Jeg tror, man skal lave mere af det, for at den bliver ved med at være god nok. Men jeg har været ude og lede efter nogle ting med Akila. Hun har fundet 4 ting. Hun har fundet en skal fra en abalonesnegl. Hun har fundet Solanis finger. Så har hun fundet en skal fra en tulipansnegl. Og hun har fundet en lovens lille arm actionfigur. Jeg synes lidt, der er et farvetema i de her, undtagen i den der selvfølgelig. Men lad os prøve at sælge dem. Og actionfiguren er 115 værd. Og den her er 130. Det bliver vi jo rige på ingen tid, det her. Det er alligevel ret vildt, de her Solanis fingre. Den er 385 værd. Hvad med dem her, som Makanui havde? De er ikke engang særlig meget værd. Der er en til 130, 140 og 130. De er ikke særlig meget værd. Og nu er det altså blevet efterår, så derfor kan hun ikke rende rundt i badetøj. Ej, jeg havde ellers regnet med, at det var varmt hele året på Solaniøerne, men det er det åbenbart ikke. Så kan hun jo ikke have alt sit varmt tøj på. Så skal hun nok have sit hverdagstøj på nu, hvor det kun er koldt. Eller det er faktisk kun køligt. Det burde godt kunne lade sig gøre. Men jeg ved ikke lige, hvordan det lod sig gøre, og hun fandt 5 ting mere, fordi først stod der kun 5, og så fandt hun 1 ting mere, og så stod der 10. Men nu har hun fundet en ordinær konkylie, og så har hun altså gennemført den her, og vi har arbejdet hjemme i dag. Eller det var i går faktisk, men i dag har hun fri, og køleskabet er gået i stykker, og det er jo en perfekt måde og slutte en episode af på. Hvis du kunne lide den her video, må du meget gerne smide et like, og hvis ikke du subscriber til min kanal i forvejen, så håber jeg også, du har lyst til at gøre det, og så håber jeg ellers bare, at vi ses i min næste video. Hej!